Hej. Jeg har fået et spørgsmål fra en af vores klienter, som spørger, hvad vores holdning er til og oplevelse af tillidsskabende ledere. I øjeblikket så har der jo været en masse ballade på forskellige arbejdspladser om, hvorvidt der var tillid mellem ledelse og medarbejdere og så videre. Og de historier, man har hørt, kender jeg ikke i detaljer, men der er ingen som helst tvivl om, at der har været nogle gnidninger af ganske betragtelig art. Og det er jo ikke ligefrem det, der befordrer tilliden ret mange steder. Men jeg bliver så spurgt om det her, fordi der nu er kommet nogle kurser om tillidsskabende ledelse. Og jeg sidder her med et opslag på min Facebook. 5 vigtige egenskaber hos den tillidsskabende leder. Og de 5 egenskaber er en autentisk ledelse og personlig ledelse, relationel ledelse, navigerende ledelse og handlekraftig ledelse. Jeg siger ikke, at de her kurser og det her indhold ikke kan hjælpe forskellige. Men dybest set, så tror jeg, at situationen og problemet ligger et helt andet sted. Jeg vil godt lige der nævne, at jeg har haft med temmelig mange frivillige organisationer at gøre, fra jeg var ganske ung og til nu. Jeg har haft med formelle organisationer at gøre, fra jeg var yngre og til nu. Og jeg har haft med helt formelle, strukturerede organisationer at gøre, kvæg min militære historie og baggrund. Så jeg siger ikke, at jeg ved alt, men jeg kan i hvert fald sige, at jeg har en masse erfaring omkring det. Det, der bekymrer mig lidt her, vi har et begreb, når vi taler om mennesker og adfærd. Et begreb, som der desværre nok ikke findes det helt super gode danske ord for, men hvor man i udlandet kalder det mothering eller fathering. Det vil sige, en fathering-organisation eller adfærd, det er sådan lidt mere kæft, trit og retning, og det er den her vej. Mothering-organisationen, det er der, hvor vi sidder i rundkreds med lilla ble på hovedet og snakker om tingene og har det vældig hyggeligt. Hvad er så det rigtige? Situationen i Danmark er nok den, at vi er et meget mothering-præget samfund. Der skal snakkes om alt og hvad som helst. Og hver eneste gang, der kommer et nyt forslag på bordet, så skal det tages alvorligt, for ellers så den pågældende medarbejder jo utilfreds og bliver ked af det, og mener, at man bliver overset og på den måde ikke får den anerkendelse, man gerne vil have. Men hvad gør der? Hvad sker der med det? Erfaringerne viser, at mothering, den udprægede mothering-struktur, faktisk, det kan godt være, at den føder en masse kreative idéer, det er der nok ingen som helst tvivl om, men evnen til at udføre dem er reduceret til meget begrænset antal. Omvendt, hvis vi går tilbage og tager sådan en rigtig militaristisk organisation, kæft, trit og retning, det er lige før det er et diktatur, så kan det godt være, at vi får gjort det, vi vil have, men vi har ikke medarbejderne med os, og på den måde så får vi det, vi beder om, og det, vi betaler for. Løsningen er selvfølgelig en mellemting på de her ting. Og jeg tror, når man taler om tillidsskabende ledelse, jamen det er ikke et nyt begreb. Slet ikke. Men for at du kan være en tillidsskabende leder, skal det foregå i nogle faste rammer og strukturer. Det vil sige, at den chef og den minister, eller hvad det nu hedder i Danmark, som skal være chef for en eller anden organisation, hun må fasttømre de rammer, sådan så folk kan bevæge sig med tryghed og sikkerhed inden for dem. Hvis der ikke er tryghed og sikkerhed inden for en organisation, så kan du aldrig skabe tillid. Hverken opad eller nedad eller til siderne. Og det er et af de store problemer, vi har i virksomheder i Danmark i dag. Det er ikke medarbejderne, der fejler noget. Det er dårlig ledelse de fleste steder. Det kan også godt være, at det er forkert kommunikeret, således at lederne egentlig ikke ved, hvad de har at navigere efter. Men så har vi jo allerede det grundlaget for noget, der bliver til mistillid. For det virker ikke. Og jeg tror, hvis vi i Danmark kunne få en lidt mere, skal vi sige, konstruktiv, fremadskridende holdning til det at være på en arbejdsplads, at nu har vi, jeg tror ikke på, at der er nogle arbejdspladser, der bevidst ønsker at lave nogle dårlige strukturer. Man forsøger at skrue tingene sammen bedst muligt for at nå et mål hurtigst muligt, bedst muligt og billigst muligt, og med størst tilfredsstillelse hos alle. Altså teamwork, hvad går det ud på? Det går ud på at løse opgaven og have lyst til at teamworke bagefter. Men det kræver også, at vi i Danmark har en forståelse for, det er altså den vej, vi skal, venner. Og så kan vi bagefter snakke omkring tingene. Er der gode forslag? Jamen så tager vi dem ad notam og retter på det, der skal til.
Vi har i Danmark fået en forandringsstruktur. Alt skal forandres, hvis jeg ikke synes, at det virker fint. Og hvis min chef ikke lytter på mig, så har jeg ret til at blive sur og utilfreds, og så arbejder jeg for nedsat styrke. Det vi skal over til, det er en udviklingsstruktur. Og sige, jeg vil være med til at udvikle det her, fordi vi skal fremad, og vi skal nå målet. Og så lave den udvikling på en måde, der stadigvæk er operationelt. Det vil sige, at vi fungerer optimalt undervejs. Japanerne gjorde det for masser af år siden. De sagde, vi taler om de ting, der kan gøre vores organisation og funktioner og strukturer bedre, men vi iværksætter dem først, når alle er enige, og det hele er forberedt. I Danmark ødelægger vi vores eget arbejdsmiljø ved, at lige så snart jeg synes, jeg har en idé, der er bedre end chefens, så er jeg allerede på vej mod ham. Det kan godt være, at du ryster på hovedet og siger, sådan er jeg ikke. Men så vil jeg ryste på hovedet og sige, det er det, de fleste organisationer i Danmark bærer præg af. Så rigtig god fornøjelse med at udvikle din organisation eller den arbejdsplads, du er på.